Her er lokationerne fra filmen Dyrlægens plejebørn fra 1968. I filmen ses Dirk Passer, Ove Sprogø, Judy Gringer, Karl Stegger, Axel Strøby og Lone Hertz. Filmen starter med, at der bliver hentet mælk på den her gård, og der kan man kende den lille bygning. Den er der endnu, men ellers så er der blevet renoveret ret meget på stedet. Og også her, hvor de kører ned igennem bygaden, er det meget genkendeligt. Her er vi så henne på en anden gård, og der er det i hvert fald også til at kende både bindingsværket og selve stedet. Selv vinduet er det samme. Og her kommer Karl Stegger så, og der har jeg fundet den rigtige vinkel fra filmen af. Kommer mælkebilen igen. Og der kan man kende huset i baggrunden. Her er en scene, hvor Dirk Passer, han er ude og hente noget mælk, og der går han blandt andet her ved den her gård her, som er brugt i filmen af. Og den er i hvert fald også til at kende, selvom hele stedet er blevet bygget op fra bunden af, fordi at gården den brændte i 2012. Der kan man se, at selve bygningen ligger det samme sted, men gården er altså blevet lavet om. Og her cykler Ove Sprogø så inde på gårdspladsen. Her er en anden scene, hvor Dirk Passer kommer kørende i sin bil, og det gør han her i Smørum. Og der har jeg også prøvet at finde den rigtige vinkel for filmen, og der kan man se, der er blevet bygget siden dengang. I filmen er Vinnie den lille pige, der kommer i pleje. Og hun var med i et par andre danske film, blandt andet en soldaterkammeraterfilm, men trak sig så tilbage. Det sjove er, at hun faktisk stadig bliver genkendt fra sin rolle i Dyrlægens plejebørn. Her er en scene, hvor cirkusdirektøren han møder Lone Hertz, og det er selvfølgelig Axel Strøby. Og hun vil rigtig gerne giftes med Axel Strøby. Men han går lidt i panik, hver gang talen kommer på bryllup. Og der kan man i hvert fald også se her bygaden, husene. Det ligner sig selv. Så her, hvor vi er tilbage på gården fra før, hvor Vinnie og Dirk Passer, de siger farvel til Judy Gringer her, som tager bussen. Der kan man se, at den ene længe er i hvert fald blevet fjernet fra den oprindelige gård. Men dejligt, at man har været tro imod det oprindelige byggeri og har bygget det op, som det oprindeligt var.
Herude foran kirken står den bryllupsforskrækkede Axel Strøby, og han prøver at flygte fra ikke at blive gift med Lone Hertz, hvilket han blev i virkeligheden. De var gift fra 1962 til 1975. Også her, hvor de kommer ud af kirken, er stedet til at kende. Dørene er dog blevet udskiftet siden dengang. Som en stor fan af dansk film ville det her jo være den mest perfekte jul, man kunne drømme om. Tænk at gå rundt om træet med Dirch Passer, Karl Stegger, Uwe Sprogøe og Judy Gringer. Ja, det ville være en gave i sig selv.